Hej og velkommen til den video. I dag er det lidt omvendt, fordi jeg har lavet en video i dag lige før, hvor jeg svarede spørgsmål til ham, og så nu i dag skal han give spørgsmål til mig. Så bliver det lidt anderledes, og vi går bare i gang. Hej Magnus. Hvor gammel er du? 7 år. Hvad skole går du i? Stestrup. Eller hvad hedder Elvedamskolen. Den hedder Elvedamskolen. Nå, hvor mange er i klassen? 23. 21, 23, okay. Er du glad for at gå der? Ja. Hvad kan du gå til noget ved siden af skolen? Nogle sport eller noget? Nej. Det gør du ikke. Hvad laver du så i din fritid? Altså når jeg er fri, Ja. der er det er lidt forskelligt. Nå, du ser aldrig videoer eller sådan noget? Nej. Nej, det var ikke. Du laver lektier måske? Ja. Ja, okay. Har du nogensinde været i udlandet? Andre lande? Har du Ja. været i andre lande? Ja. Hvad for nogle lande har du været i? Tyskland, Spanien og Tyrkiet og alt det der. Ja, okay. Ja. Hvad drømmer du om at komme på ferie næste gang? London Ja, eller USA. ja, okay. Skal du nogle steder i din ferie? Ja, Her til sommer? i Djurs sommer. Du er sommer. Okay. Ja. Og det glæder jeg mig til. Hvordan kommer du derover? Køre. Nå, okay. Hvor skal du bo, mens du skal derover? Skal du bo derhjemme, eller skal du bo i sommerhus? Sommer. Nå, okay. Skal du bo i andre sommerhus i sommer? Ja. Okay. Hvorhenne? I Hvorfor har I et oppe i Ellingeø? Det skulle jo ikke være der, selvfølgelig. det er det her. Nå, okay. Ja. Hvad så? Har I nogle husdyr derhjemme? Ja. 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 Mm. Med hund. Okay. Hvad type hund er det? Chefen. Ja, okay. Har du nogle søskende? Ja. Mm-hmm. Ja, hvor mange har du? En. Nå. Hvad er det for en slags? En dreng. Okay. Hvad hedder din far og mor? Tina og Peter. Nå, okay. Hvad laver de? De er på min mor sådan noget til sådan noget aktiv fest, og min far på arbejde. Er din mor til noget? Nej, min far, han tror, han skulle over til Jylland eller sådan noget. Ja, Og min mor er til sådan noget gave. din mor arbejder i Matas, ikke? Ja. Og din far er i tøjbutik Ja, men han er ikke der nu. og iværksætter. Han skal i Jylland. Ja, hvad? Ja, men det var, hvad jeg kunne finde på at spørge i denne video. Tak fordi I så med, og jeg håber også, I kan give rigtig godt like i den her. Hej hej! Hej hej.